eller hvad hedder det ikke det? Det ved jeg sgu ikke. Hedder det ikke en skide? Det ved jeg ikke. Jo, det gør det. Det hedder sådan... What happened? Jeg er så glad. Den svin har accepteret min venanmodning. Jeg mødte dig på en klub i Horsens. Ved ikke, hvad det var, der gjorde, eller hvad det var, der sagde, nu ramte mig. Lige her, lige... Orange. Hvad siger du? Og jeg går ned til Anders nu. Jo, det gør vi. Hello from the other side. Så. Der bliver taget silomor. Noget af det her. Jeg lægger lidt prisen. Friends. Saw you today after so much time. So just like it used to. Ja, det er fint. Skal jeg ikke passe med, når du selv kommer ind og tager? Vil du gerne gå? Anders, jeg mener det. Ja, det er fuck. Vennekærester. Jeg synes, det er vigtigt, at vi beholder danskheden. Ej, jeg kan ikke det. Og så sker der det, at så ser man værelset, og det ligner jo bare rigtig godt. Christines bord, det er fint. Så kommer man hen til mit bord. Hej. Prøv, hvis du ikke snart stopper, så får du kraftigt en tæsk, jeg mener det.